fundet en måde at arbejde sammen på, hvor vi lader musikken fortælle os ret meget, når vi sidder på scenen. Og det er en dejlig frihed i virkeligheden, at man kan kommunikere på et ret højt plan, fordi vi har været sammen i så lang tid og kender hinanden så godt. Så det tror jeg måske også er en af hemmelighederne, at vi har fundet frem til den her sådan arbejdsform, som fungerer godt for os alle sammen, og hvor vi alle sammen kan føle os trygge og frie i at spille og være sammen. Det er du god til. Sådan. Er jeg god til Den fortæller du så godt, Frederik. Ja. Gather around. Hvorfor skal jeg? Vi havde aldrig nogensinde en ambition om at være en strygekvartet, egentlig. Vi kunne bare godt lide at hænge ud, og så havde vi nogle fælles interesser, som vi dyrkede, og vi var alle sammen nogle nørder. Når vi nu sidder og spiller rundt omkring, og rejser og spiller i store sale, så ved vi altid, at vi er der sammen med nogen, der har været vores venner i meget, meget lang tid, og som vi kender enormt godt. Vi kender hinanden enormt godt. Vi kan lade den ligge der. men det er jo det er jo en enorm sikkerhed at have, når man rejser rundt og er under pres, som man er, når man spiller på scener, og nogle gange store scener for en masse mennesker. Så ved man, at man kan læne sig op af et venskabeligt forhold. Og man kan sige, at nu har vi spillet sammen i næsten 25 år. Hvis det her ikke er et familiebånd, så ved jeg faktisk ikke helt, hvad det er. Til de her Sonic-koncerter, der har vi jo gerne vil på en måde vise, hvor meget man kan med en strygekvartet. Så vi har jo kigget ned i vores grøde af idéer og muligheder. Men noget af det, vi gør især, det er jo, at vi bare spiller rigtig, rigtig gode strygekvartetter i gode rum. Så vi har lavet de her guldkoncerter. Til de programmer, der tænkte vi skal ikke have noget smart og fancy og underligt der. Det skal være de gyldne standardrepertoire, før verden gik at lave. Mozart, Mendelssohn, Schubert. Ikke noget pis. Så vi har et Mozart Divertimento til at åbne, og så har vi Mendelssohns første strygekvartet, Opus 13, som er et mesterværk i genren, romantisk højdepunkt for strygekvartet. Efter pausen har vi Schuberts Døden og Pigen, også en af de helt store bangers fra kammermusikken. Og vi vil på en eller anden måde bare have et program, hvor vi vil vise, at en strygekvartet, der spiller det her gamle halløj, det er stadigvæk helt enormt fedt. Man behøver ikke putte røgmaskiner og laserlys og kuratere op og ned stolper for at få den her genre til at fungere. Og det håber vi kan vise de her intime rum rundt omkring i Danmark. Vi er jo rundet af at spille kammermusikkoncerter ude i de danske kammermusikforeninger. Det er det, vi startede med at gøre, og det er den måde, vores karriere startede på. Og det fik vi så utrolig meget ud af. Vi rejste rundt og spillede for ikke så forfærdeligt store honorarer. Nogle gange hvis man fik dækket udgifter, var man super glad. Det var en unik mulighed for at få erfaring, koncerterfaring. Og det er noget af det, vi har i Danmark, som vi kan være stolte af. Vi har en meget stærk kammermusiktradition, og vi har en tradition for kammermusikscener rundt omkring i landet. Og dem turnerede vi flittigt, og det vil sige, at vi har et kendskab, vi har mange forbindelser ude i landet. Vi kender mange af salene rundt omkring i landet, og det kunne vi godt tænke os at hædre og vende lidt tilbage til. Slutte cirklen, hvor den startede på mange måder, og vende tilbage til noget af det, som gav os en mulighed for at
udvikle os. Og så synes vi, at der er noget særligt over at spille kammermusik i et flot kammer. Altså at finde de der super lækre gamle sale med krummelurer og hemmelige hjørner og dårlig belysning og sådan. Det kan rigtig meget. Det vil vi gerne gøre igen. Vi rykker ryggen mod midt. Ryggen mod hinanden. Sådan en blomst, der åbner sig. Ja. Det må jo ingen tulipan. Jamen, på samme måde som... Ja, in the round. Pierre. Godt. Ja, okay. Det her, det er hemmeligt. Det skal ikke med på lyden. Det er et hemmeligt rum. Nedkærende Roskilde. Jeg tror, vi griner rigtig meget, fjoller ret meget. Vi har en utrolig fjollet WhatsApp-gruppe, som i princippet er til at snakke om datoer og sådan noget, men de forsvinder lidt, de der datospørgsmål, om vi kan koncert et eller andet sted, fordi det vælter bare ind med jokes og memes og sådan noget, så vi har en måde at arbejde på og hænge ud sammen, som for os fungerer. Men der kan være mange måder, man kan lave kvartetter på mange måder. Det er også det, der er fantastisk ved det her ensemble. Kan den limes uden at blive behåret? Ja. Samtidig hårene liksom er der kanskje også.
Tak for at I kom. Man græder simpelthen bare med de der fine ting i bosarter og i vipsesol der, så kom det bare følge på det dybe vand i de super der. Ja. Det store rejse. Ja, det er virkelig hæftigt, altså. Ja, altså det kommer sådan i flere omgange, hvor det bare går dybere og dybere ned, ikke? Jo. Altså for mig så... hans musik taler næsten mere til mig end Beethoven. Ja. Eller sådan, ikke? For mig er det sådan, der er lidt mere organisk over det. Ja. Det er vildt. Det er faktisk sjovt. Hvis man så os, da vi var 18 år og struttede af teenage-hormoner, så tror jeg, at vi væltede lidt mere rundt på stolene. Jeg tror, vi brugte alle vores muskler til alting, vi kunne. Vi blæste til angreb, og så gik vi fortsat det angreb hele koncerten, indtil vi var færdige, og gik svedige ud på bagscenen og high-fivede, og vi kiggede mere på hinanden også. Det er tit sådan, når man starter med at spille med nye musikere, så kender man ikke deres kropssprog. Man kender dem ikke menneskeligt, så man prøver at aflæse lidt mere. Så jeg tror, hvis man ser os i dag, så tror jeg, at vi kigger nok mindre på hinanden. Vi behøver i virkeligheden stort set ikke kigge på hinanden for at spille sammen. Hvis vi kigger på hinanden nu, så er det snarere end for at formidle noget til publikum, eller fordi der sker et eller andet, som vi bliver nødt til lige at kvittere for. Det er en anden type kommunikation, end den rent sådan praktiske, musikalske kommunikation. Jeg tror også, at vi er blevet meget mere bevidste om, hvordan vi bruger vores krop. Jeg håber, at vi er blevet dygtigere på vores instrumenter, sådan at vi kan få det maksimale output ud af den minimale indsats. Det er jo på en måde mening med at øve sig på sit håndværk, instrumentale håndværk. Så nogle gange blæser vi til angreb, når vi føler, vi skal, men det er jo ikke altid, musikken kræver et fysisk angreb på instrumentet hele tiden. Så på den måde er vi blevet mere bevidste. Lidt mere ligesom, hvis man ser de der videoer med Messi på en fodboldbane, hvor han egentlig bare står stille i midtercirklen, og så lige pludselig piler han afsted. Og vi er måske blevet lidt mere Messi-agtige, hvor tidligere var vi lidt mere som de der jyske Danmarks serie fodboldspillere, der spæner rundt til højre og venstre og ryger i offside-fælder hele tiden. Så vi er blevet kloge, gamle sølvræve og dygtigere på vores instrumenter også. D.sch Dmitri Sjostakovitj. Så tror jeg bare, når du siger den så flot, så tror jeg, du skal droppe armen. Så det er mere det. Okay. Ja. Det er mine initialer. D.sch. Dmitri Sjostakovitj. Ja. Vi har lavet et projekt her, hvor vi har taget Sjostakovitjs 15 strygekvartetter, som er en hjørnesten i strygekvartetlitteraturen. En af de vigtigste samlinger af strygekvartetter, vi overhovedet har. Og så har vi sat dem sammen med en monolog, som vi har skabt med udgangspunkt i Sjostakovitjs breve. Så vi har altså alle hans ord og al hans musik, og så har vi sådan blandet det sammen til sådan en dramaturgisk helhed, hvor vi har fået Lars Mikkelsen til at spille Sjostakovitj. Og han opfører simpelthen sådan en monolog, og vi spiller sådan et musikalsk flow af stumper og stykker og uddrag af de her 15 strygekvartetter. Så det bliver sådan en helhed, hvor man kommer meget, meget tæt på Sjostakovitj. Typisk bliver Sjostakovitj jo portrætteret sådan lidt kedeligt, når vi snakker om ham. Det er altid sådan noget med, at Stalin var lidt dum, og Sjostakovitj havde det lidt hårdt, og så kunne han udtrykke sig i sin musik. Meget, meget primitiv måde at se den her komplekse mand på. Men ved at vi kun tager hans egne ord, hans egen musik, så pådutter vi ham ikke en eller anden fortolkning. Det er kun hans ord, og det er hans musik, og vi har så bare mast det sammen til en klump af 2 timers intens helhed, håber vi. Det var så godt. Så spiller de. Og du sidder her, ikke også, når de spiller? Og der slår han ligesom en tone an, som jeg kan lave det sidste på. Gammel, kedelig, noget komponist, spiller de. Jeg kan huske, det er langt, det er ikke langt. Nej, han slår bare sådan den der, som så det går ind i. Undskyld, hvem er det? Undskyld, efter Lars har sagt ned mod komponist, hvad er det så, der sker?
Kommer der sådan en? Så kommer den her. Må jeg høre. Ja. Og der må du godt sidde en lille smule, lidt længere. Ja. Altså, Inden jeg går i gang? Ja, det synes jeg. Okay. Det kunne være skønt. Er det over med dig? Ja. Altså, lidt længere. Kør bare. Hvad fanden skal jeg sige? Det er en gammel tale. Der er en gammel tale. Det er det. Ja. Var det her, vi kom til? Der er en gammel talemåde, som lyder... Jo, det er det. Jeg var helt væk. Det var fantastisk musik. Lines. Bang. Der er en gammel talemåde, som lyder... Der er nogen, der spiser for at leve, og andre, der lever for at spise. Yes. Ja. Fedt. Tak for det. Det har taget overvis i flyvemaskiner og i biler, og altså det har simpelthen taget så lang tid. Vi startede med at finde alle de breve, vi kunne, som han har skrevet. Det er ret bøvlet også, fordi han har skrevet mange breve. Mange af dem er på russisk, så det var også en ting, vi skulle løse. Så skulle vi have læst dem, og så skulle vi have høstet stumper og stykker fra brevene, og så skulle vi have sat det sammen til en tekst, og så skulle vi have sat noget musik på den her tekst. Det tog et par år til i nogle flyvemaskiner. Vi arbejder mest i flyvemaskiner og biler. Det der, vi ligesom har kontortid. Men til sidst, efter mange forsøg og mange workshops, også nogle hyggelige hotelworkshops med nogle øl, vi fandt ud af, at Frederik her er en glimrende skuespiller. Så han var tit vores pilotskuespiller, når der skulle laves tests af materialet. Så endte vi med et eller andet, som vi håber kan hænge sammen. Hvis du tager dine toner før. Nej, hvor er I søde. Nej, det er meget velbundet med. Ja, det skal Jeg lader lige stå her til... Ja. Skal ikke kølleren egentlig? Jo, den skal der. Det Prøv at høre, det er faktisk skide godt. Det har jeg også sagt. Hvis der er nogen, der er nogle kritiske bananer med sådan noget der, så er det også. Altså, det er faktisk pissegodt. I er nogle søde kritiske bananer. Men vi skal gøre det igen. Synes jeg. Ja. Altså, hvis vi Der er du altså. hvis vi kan lide det, så går vi videre. Ja. Så laver vi en point. Altså, hep, Shostakovich. Altså, hep, Shostakovich. Det siger du til det? Det lyder pissegodt. Skal vi sige det? Ja. Og 1, 2, 3. Shostakovich! Ja. De spillede forfærdeligt. Men jeg blev alligevel optaget på Musikkonservatoriet. Der tilbage igen står bare formaliteterne. Jeg skal bestå en prøve i klaver. Og til sidst skal jeg bestå de obligatoriske kurser i politiske systemer og de sociale videnskaber. På min stue er der et fjernsyn, en radio og en pladespiller. Min kone Irina kommer med plader til mig, og når jeg sætter dem på, så er det fantastisk at mærke skønheden i noget musik. Mens anden musik kan klinge så grimt. Nej,
Nej. For lige at opsummere, her er min officielle tilstand. Indtil videre 75%. Højre ben brækket, venstre ben brækket, højre hånd ikke funktionsdygtig, så nu mangler jeg bare at ødelægge min venstre hånd, så vil 100% af mine ekstremiteter være ude af funktion. Altså kan jeg nu officielt klassificeres som invalid af 7. klasse. Jeg forventer snart at rykke op som invalid af 1. klasse. Klasse deluxe. Vi må finde glæden alle vegne. Jeg spillede engang en koncert og fik 20 rubler. Glæde. Jeg tog engang en sporvogn uden at løse billet. Glæde. Der er glæde alle vegne. I skal ikke være bange. Vi får et godt liv. Det skal du have. Ja, hey, lige måde, drenge. Hold kæft, hvor I går, mand. Nej, hvor er I godt. Altså, det er en ære at være sammen med jer, mand. Nej, men hvor du være lige måde. Skal vi lige få den vodka lidt hurtigt? Ja. Den har vi ventet på hele dagen. Jeg har det til Frederik for. Frederik, jeg skal have. Skål! Skål! Tusind tak. Skål! Hvor kæft, hvor har det været for en orkester. Ja, virkelig. Det er sgu. Sådan. Skål! Sådan. Et punkt, som var vigtigt for os i vores karriereforløb, det var jo faktisk kort tid efter Frederik kom ikke fra tætten. Der skulle vi til London til konkurrence. London International Strygekvartet-konkurrence, som foregik til dels i Wigmore Hall. Og Frederik, du kom ind i kvartetten i, altså hvad var det, 1,5-2 måneder før, eller sådan noget. Og så havde vi jordens mest intense prøveforløb, hvor vi var sammen rigtig mange timer hver dag. Med et nyt medlem, og med for dit vedkommende helt nyt repertoire. Så gik det sådan, at vi gik hen og vandt den konkurrence. Det kom måske også lidt bag på os. Og derefter, der skete der en række ting, som gjorde det tydeligt for os, at måske var der en bold, vi blev nødt til at løbe lidt med her. Eller også var det bolden, der løb lidt med os. Altså, det har været sådan en ting igennem vores karriere, at vi har truffet nogle beslutninger, vi har været aktive og har øvet en masse, men det føles også som om, at vi har været lidt heldige. Vi har været på de rigtige steder på de rigtige tidspunkter. Og der har været nogle valg, som er opstået, fordi at vi så dem og tænkte, lad os prøve det lyder sjovt. Så der var et par år der, hvor der skete rigtig meget, og hvor det blev tydeligt for os, at det her, det skulle vi. Som det tredje ben i vores Sonning-projekter her, så har vi jo det, som vi kalder Tunes and Threads, som er en sådan meget lille mini-endags festival ude på Refshaløen. Et fantastisk sted, som hedder Pladeværkstedet, hvor vi gerne vil spille noget folkemusik, fordi det var faktisk også en del, som kom ind i vores virke ganske tidligt. Jeg husker den første
folkevise, vi spillede, var allerede tilbage i 2004, da vi deltog i P2's kravmusikkonkurrence. Der spillede vi som ekstra nummer en gammel Febo-salme fra Doglerne. Og det blev ligesom første skridt ind i en verden, som har taget eller fået mere og mere plads. Det er jo blevet til 3 folkemusikalbums. Så den her musik har en vigtig plads i vores hjerte, og det vil vi også gerne vise som et af de her projekter. Men vi vil også gerne forsøge ligesom at få lidt af den her stemning fra folkemusikken og alt det, som den verden kan tilbyde og bidrage med ind på den her dag. Så der vil forhåbentlig også blive gang i noget jam og lidt hygge, og der er lidt fællesspisning, og det hele bliver sådan en dejlig, uformel og hyggelig stemning. God eftermiddag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen. Hvor er det dejligt at se jer. Vi har jo gennem mange år efterhånden faktisk elsket at give os i kast med den nordiske traditionelle musik i vores egne versioner. Så det er ligesom blevet på en måde en del af vores af hvad vi gør, vores DNA. Så vi følte, det var naturligt at lave sådan en begivenhed her, hvor vi samlede nogle af vores yndlingsmusikere inden for den her genre til at spille både for og med os. Får vi hørt noget god musik i dag? Okay, det skal vi nok få ødelagt. Nu er det nemlig vores tur. Tusind tak! Hvor er der mange mikrofoner. Det er sådan en jungle. Ja. Jeg spurgte dig, så sagde han sådan lidt, nej, men hvis I ikke vil have det, så kunne I komme ud til os. Så vi kan ikke hænge det op, men jeg ved ikke, om det skal stå der hele... Jamen, der skal være, udover dem, der er på os, skal der også være noget på os, åbenbart, men det er fint. Mærkeligt, at han ikke bare kan få signal fra dem her. Det får han også, men han skal også have dem der. Good afternoon, everyone. We are going to work today a bit more in sections, so can we start from V2? V2.
Jeg tror, det bliver nervepirrende. Fordi man sidder foran Radiosymfoniorkestret, som det er jo det orkester, vi voksede op med. Min far sad i det. De var herinde, ikke? Man har været til koncerter her, mens vi gik på konservatoriet. Du skal sidde foran kollegaerne i orkestret. Det er altid nervepirrende. Så skal man spille med dirigent. Det er ikke noget, vi normalt gør. Og mic'et, som du siger, det er på en måde en lidt ny konstellation. Og så kan tanken om, hvorvidt det er det rigtige tidspunkt at prøve noget helt nyt på, jo godt melde sig. Men det er jo rigtigt. Det er jo faktisk en lille smule unfair i forhold til dem, der typisk vinder har vundet Sonning-priserne, som jo er en helt utrolig sindssyg liste af musikere og komponister. De gør jo bare det til priskoncerten, som de altid gør. Ja. Carvacos spiller violin med orkester. Det gør han 80 gange om året. Det er lige meget, om det lige er DR eller London Phil. Det vi gør, det er, at vi spiller strygekvartetter. Så vi er totalt ude af vores comfort zone, og der kommer konger og regenter, og jeg ved ikke hvad, og mikrofoner og alt muligt. Så det bliver sjovt og udfordrende. Det bliver også rigtig dejligt, når vi forhåbentlig er på den anden side, og det er gået godt. Wow, fantastic, everyone. Thank you. Sonnings musikpris er jo en institution, som jeg er vokset op med at være tilskuer til. I en musikfamilie så jeg den her blive uddelt til de største musikere og kunstnere. For mig, der var det fuldstændig urealistisk. Det var så urealistisk, at det var umuligt. Altså den tanken om, at det kunne være også en dag, den kunne slet ikke spire nogen steder, fordi det var jo ikke en mulighed. Da det så blev til det, der var det en chokerende oplevelse simpelthen. Det var faktisk meget, meget chokerende, da vi fik det at vide. Da jeg fik sådan en rystetur, og jeg måtte, efter det lille møde, vi havde der måtte vi have en lille spids, og så løb jeg ned i øvelokalet, og så ringede jeg til min hustru Gunvar og fortalte det med rystende stemme, og jeg sagde, hun skulle holde ind til siden på cykelstien. Fordi det her, det er ikke hvilken som helst pris. Det er for mig prissøn, simpelthen. Jeg synes, det er den, som jeg har set, den blive tildelt til mine store idoler. Så det er noget, vi er yderst taknemmelige for, og vi vil gøre alt for at ære igennem vores virke.
Ja, Nej, vi stemmer. Vi stemmer nu. Okay. Og så kommer han bagefter. Så nu går vi derover. Yes. Let's. Hans Majestæt. Yes. In 1959, the first prize was presented to Igor Stravinsky. And it was by presence of King Frederick IX and Queen Ingrid. And in this light, it is a special, huge honor to have His Majesty Frederick X present today as the first protector of the prize in the history. There has been a row of fantastic international and Danish music personalities being awarded Leonie Sanning Music Prize. But also for the first time in history, we have chosen to award a group, a collective. And the question is, why is that? Well, the very simple answer is because Danish String Quartet exists. Leonie Sannings Musikpris år 2025 tildeles med 1 million danske kroner. Den danske strygekvartet ved Rune Tonsgaard Sørensen, Frederik Øland, Asbjørn Nørgaard og Frederik Jolin. Foruden at være 4 fremragende instrumentalister, er den danske strygekvartet et enestående musikalsk kollektiv. Klassisk kammermusik, helt ny kompositionsmusik og nordisk folkemusik indgår på lige fod i kvartettens repertoire. Og spillestilen er præget af både stor autoritet og følsomhed. Og en lille smule tramp kan jeg se på Rune en gang, når det går godt. Så kører højre fod, men det er godt. Men med dette herlige og dybt personlige kunstneriske udgangspunkt inspirerer den danske strygekvartet andre musikere i hele verden og frisætter musikalsk energi hævet over genre. Kæmpe tillykke herfra. Tusind tak skal I have. Tak for de pæne ord til Hans Majestæt og Katrine og hele Sonningfondens bestyrelse. Der er blevet nævnt, at vi er en gruppe, vi er et kollektiv, det første kollektiv, der modtager den her musikpris. Og det er der jo rigtig mange fordele ved. Man kan dele de små og meget store glæder, og man kan deles om arbejdet, man kan uddelegere opgaver. Den ene kan hente kaffe før prøven, den anden kan huske at svare på alle de e-mails, der vælter ind. Og jeg har så trukket at holde den her tale på vegne af alle. Bjørn Nørgaard modtog Sonnings Musikpris i 1996 som den første danske komponist.
Og i sin takketale, der siger Per Nørgård, at han indeni så har 2 stemmer. Den ene stemme, det er sådan en dansk stemme, en usikker stemme, der siger til ham, Per, de må have skrevet en forkert adresse på brevet. Det kan ikke passe, du får den her pris. Det var Stravinsky, der fik den engang. Det kan simpelthen ikke passe. Og den følelse kan vi godt genkende til i vores kvartet. Men så har han en anden stemme, den han kalder Rasmus Modsat-stemmen, som siger til ham, at dansk komposition var i 90'erne blevet et internationalt fænomen, og det måske var på tide at give den her pris til en dansk komponist. Den stemme har vi også inde i os. Tusind tak for prisen, tak for den her aften, tak for os alle 4. Jeg drømmer jo på en måde om at fortsætte det, vi gør, men på et tidspunkt, så må der jo også komme nogle unge kvartetter, som kan tage rundt på de der turnéer og spille de der gigs, og så skal vi lige spille de sådan 20 lækreste sale i de dejligste byer og undervise lidt og sidde og nyde et dejligt strygekvartet otium. Jeg drømmer om, at vi bliver gamle sammen og kan sidde og niveauet falder på scenen, og vi sidder og hygger os og spiller nøje kuraterede programmer derudaf. Det har jeg lyst til. Det synes jeg kunne være dejligt.